Her går en MK-trailer for børn. Men hvis I ikke gider at se med, så vil mig. Lav bare noget andet. Vil mig. Er du bims? Denne Jeppe K-trailer til børn er kun fra 10 og deroppe efter. Jeppe K. kommer første afsnit på fredag den 26. juli. Så rigtig godt med i alle episoder.